første gang. Kan det være, der skal noget igen. It's a whole new world. A new fantastic part of you. Hvad er det her? Jeg ved ikke, hvad er det? Det ligner tell en... me. You tell me now. Det ligner en stor busk. Big bush. Det ligner bare en stor busk. Is it called big bush? I don't know. Jeg lander ikke på den. Jeg tror, det var det, jeg snakkede om før, faktisk. Shit. Der er rester af et hus her. Noget spændende. Har du fundet et hus, eller hvad? Ja, eller sådan nogle ruiner. Men der er ikke noget spændende her. Jeg vil bare lige se, om der var et eller andet sådan... Nogle gemte mysterier. Okay, det her, det kan jeg ikke leve med. Don't do it, Sophie. You have so much to live for. Ja, nej, det er bare min at flyve rundt på kusten, det virker lag. Nej. Så jeg prøver at forgæves at lande. Hey! Okay, jeg har fundet noget, vi skal udforske. Okay, jeg har nogle koordinater til dig. Okay, 2 sekunder. Jeg skal lægge kosten med mig. Ja, hvad siger du? Wow, jeg tror faktisk, der er noget virkelig godt i det her. Minus 700 plus 600. Jesus Christ. Wow, det ser nice ud. Det her kommer til tid, bare lige så ved det. Skal jeg starte? Nej, det vil også hvad sige. Er det? Fortæl. Det er et kæmpestort slot. Og okay, det var faktisk sådan, det ser mega nice ud. Det ligner sådan lidt hekseagtigt slot. Hvor det starter med at være et tårn, og så bryder det ud en hel masse mindre tårne, når det kommer op. Og hvad sagde du, 700 hvad? Minus 700 plus 600. Minus 700, what the fuck? Så du hvad? Du er hvad for hvor fra basen? Sydvest, stik sydvest fra basen. Sydvest, okay der. Skal den vej. Nej, fugl! Fugl! Tiny bird. Nå, hvor sød. Minus 700 plus hvad? Plus 600. Du skal fange en lille sød fugl, når du kommer herhen. Okay. Hvis jeg kan finde den. Hvis du kan finde den. Ah! Den er jo tiny, men... Ah! Tre vej! Nå, hvor de sød. Der er to søde fugl. Nej. Prøv lige, hvad sagde du igen? Jeg føler mig som Askepot. Ah, hvad? Nej, jeg tror lige, jeg har slået en lille fugl ihjel. Okay, hvad sagde du igen? Minus 700 plus 600. Okay. Hey, jeg har fået... Wow, okay, det var det, den var. Ah! Kan du se noget? Where are you at? Er du nede på jorden? Du er derovre. Okay, 2 sekunder. Jeg skal lige ned på jorden. Ja. Så skal du fange en fugl til mig. Der er en rød fugl. Jeg vil have en rød fugl. Tiny bird. Hvor er du? Tiny God damn it. Just stand still. Der er du. Tiny bird. Sophie, hjælp mig. Jeg har brug for at få en tiny bird. Jeg kan få en forest raven. Har du for en ravn? Jeg har fået en... Ja, den har jeg fanget. Jeg skal okay. have en tiny bird. Okay, hvor er du? Kom til mig. Jeg kommer nu. Sydsiden. Kom nu. Nå, hvor er det fint. Hvorhen? Ja. Okay. Stand still! Jesus, hvor blev det af? Du fik den? Nej. Jo. Ja, det gjorde jeg, sorry. Tiny bird. Okay, jeg har en til. Jeg plaster en til. Ja. Skal vi, lad os gå amok. Let's do it. Okay. Men ikke noget med at dø her, okay? For det er sådan en... Crackstone bricks. Okay, vi kan smadre alt. Vi går bare ind. Halløj! Skal vi gå ind af hovedet engang, måske? Nej, okay. Jeg er ikke sikker på, om der er en hovedet engang. Hvor er der tilbage? Jeg flyver lige hurtigt rundt. Nej. Der er en brønd. Nej. Jo, der er. Der er ikke nogen hoved engang. Virkelig? Hmm. Det er sgu et dårligt lavet. Nå, kom her tilbage. Hvor er du? Jeg er gået ind der, hvor jeg gravede hul. Okay, vent lige på mig. Men du sagde gå tilbage, og så gik jeg tilbage. Ja, men vent lige på mig. Okay. Der er masser af den.
Lige der, lige der. Ah! Ah! Jeg kan ikke gøre noget. Slowness. Oh! Witch! Okay, nu er jeg dø. Nu vil du gerne tage over. Jeg prøver. Okay, jeg lever mig rigtig ind i rollen med at være syg. Ej, jeg... Hvor er du? Jeg har 10 sekunders poisoning nu. Okay. Det her er ikke godt. 5, 4, 3, 2, 1. Jeg er lige løbet tør for diskplads på min computer. Øjeblik. Vi er så tilbage nu. Sofie er allerede ved at dø. Nej. Ja, okay. Nå, fuck. Jeg glemte, jeg havde kigget på min mad. Jeg er ikke fuld hunger. Okay. Det her, det er ikke masser af skeletter. Det ser vi nu. Ja. Jeg tror... Ah! Shit. Okay, jeg skal ikke bruge den her, fordi den... Hvad sker der? Det er bare mig, der skyder. Nu larmer det meget, når jeg skyder. Okay, men... fanden. Ah! Ej, det er den eneste ulempe ved den her rustning. Det er altså det der med, at jeg ikke... Okay, vi skal lige sætte noget lys på den der. Okay, nu burde det ikke spawne mere. Nej, jeg kunne bare smadre den. Thank you. Spawner de ikke mere? Come again. Thank you, come again. Hey, Slowness. You okay? By the power of paper! Nå, det var det en tryllebog? Ja. Where? Slowness er ikke så slemt. Det var faktisk mere de der coven witches, der var ved at slå mig fuldstændig i stykker. Jamen, de var heller ikke særlig sjove. Mm. Wow! Shit! Ja, hvor højt er du? Hvor er du? Okay. Når du derop, hold da op. Okay. Jeg fjerner bare lige. Åh, Enderman. Lad være med at kigge på ham, så gør han ikke noget. Tak, Sofie. Det er altid rart lige at nogle gange få de insider tips til, hvorledes man kan spille Minecraft. Undskyld, Enderman. Åh! Lige... Hvor fanden kom I fra? Nå. Der er nogle huller i siden af væggen en gang. Jeg tror, det er det, der kan snyde lidt. Ej, det er også det. Nu går jeg bare opad. Hvor langt er du? Jeg er bagved dig. Prøv bare lige at stå op. Du skal bare lige være opmærksom på, når du kommer op i toppen af det her tårn, så er der en sådan virkelig, virkelig farlig fjende, og jeg er ikke helt sikker på... Jeg skal nok stoppe før det. Er du Jeg er ved at være der. Are you safe? Yes, yes. Jeg har fjernet spawnerne. Er det deroppe, der er noget? For der er en spawner der, som jeg næsten kan nå. Hvilken spawner? Lige der i midten. Nå, men det er på den anden side af glas, tror jeg. Men jeg tror, der skal vi faktisk op. Fordi det der heroppe, der er en, som er en eller anden Lich King eller sådan noget. Der er han... Death Tome. Wow. Nej, det er sorry. Wrong one. Hvis jeg nu kunne se den, så kunne det være... Okay, ud fra radaren ser det ud som om, der måske er en bog ovenpå og ikke andet. Men der måske vil spawne noget mere. Hvad er det der? Zombie? Ja. Okay, men Sofie, når vi kommer ovenpå, så er der en gut, og han har vist nok nogle skjolde, og så tror jeg, man skal slå skjolden i stykker, før man kan slå på ham. Okay? Okay, skal vi tage chancen? Så hold godt øje med dit health. Du er fuld health og fuld hunger. Ja, jeg har health plus 6. Super. Surprise, motherfucker! Okay. Shit. Okay, du ramte mig, Sofie. Jeg går ned. Jeg prøver at fokusere her på ham. Nej, bliv stående derovre. Ah! Bliv stående, sir.
Okay, stadig masser af liv. Men der sker ikke, min devils gør ingenting. Okay, bogen er død. Ah, pis. Ah! Pis lort. Okay, jeg tror, jeg fik nummer to bog. Okay, hvordan har du det med liv? Er du okay? Ja, lige nu er jeg. Wow! Shit. Et eller andet eksploderet. Okay, jeg tager lige nu. Bare lige så jeg healer igen. Jeg ved ikke helt, hvordan vi slår ham ihjel. Jamen, jeg tror, det gik da meget godt. Havde ikke slået næsten alle hans skjold ned. Men han tager ikke skade, når jeg gør noget magi. Nej. Oh, what? Ah! Han tager ikke noget skade. Nej, men Sofie, kom tilbage. Det er det, jeg siger, at du skal først tage ham der med skjoldene. Jamen, det er... Nå, så de der bliver bare ved med at komme ind, som det er skjoldene. Ja, okay. Så det er kun skjoldene, du skal gå efter. Okay, vent lige. Ja, jeg har halv... Det går virkelig langsomt med at regenerere, hvad hedder det, liv her. Jeg er ikke sikker på, hvad... Lige. Jeg kan sgu da bare lige regeneration over med... Kan du også bruge den som projectile? Det mener jeg gjorde, ja. Jeg skal lige se. Og R. Okay. Jeg tror faktisk kun den er touch. Yay! Det virker! Ja, jeg har den kun som touch. Jeg kan ikke gøre det på mig selv, men der har jeg heal. Okay. Okay, jeg er klar nu. Jeg må lige spise noget. Okay, skal vi prøve igen, og så gør jeg det. Fortsætter med min... Ja, vi er begge to på at angribe ham der. Skyder du på ham? Fordi så skal vi finde hver vores hjørne eller et eller andet, så vi ikke rammer hinanden. Jeg er nødt til at skyde, tror jeg. Okay. Jeg prøver også at skyde. Hvis jeg prøver at gå modsat hjørne af, hvor vi er nu. Nej, hvis du løber lige op, og så står for enden af trappen, ikke? Så løber jeg lige op, og så drejer jeg til venstre, og så står jeg i det hjørne derovre. Og så prøver vi at skyde ham fra hver vores vinkel. Er det det? Okay, go. Go! Shit. Oh, sorry. Det er... Ah, hvor er han? Ej, jeg kan ikke se noget, der er han. Hvor... Shit! Hvor fanden er... Okay, jeg går lige ned igen. Jeg går ned igen. Det er lidt hurtigt liv. Det er okay. Nu kommer... Okay, jeg prøver at sørge for, at han ikke kommer ned. Okay, Lich King tager skade nu. Lich King han tager skade nu. Ja. Det er bare lige... Jeg skal have noget... Jeg savner lidt min, Iron Man rustning, hvor jeg automatisk genererer liv igen. Pisse lort. Er du okay, Svig? Kan jeg fik ham! Jeg fik ham! Hey, shit! Så plads, skelet. Wow. Vi havde så vild en kamp af alle billederne røg ned ad væggene. Ja. Har du Lucky med? Det havde jeg, men jeg ved ikke lige, hvor han er henne nu. Okay, fandme ikke, jeg tror lige. Godt. Hvad samlede du noget vigtigt op for ham der, Lich King? Ikke hvad jeg kan se af. Really? Nej, ikke. Fordi jeg kan ikke se, der var noget. Jeg har 3 Ender Pearls. Zombie Scepter. Ja. Jeg er ikke sikker på, hvad man skal bruge det til, men det er sikkert godt. Det er 9 faktisk, du charges det. Left. Ja, jeg tror, at du kan bruge det til at summon zombies. Nice. Jeg ved ikke, om man kan charge det igen. Og sukker. Det skulle meget godt gå. Det var da cool. Og så... du har ikke Lucky med, vel? Det har jeg, men altså... Men hvad... Okay, jeg kan godt... Jeg har jo alle vildes ting, jeg vil bare sige... Nej, det er ikke noget vigtigt. Det er bare sådan noget. Nu har jeg tomt inventory. Bare kast ting til mig, hvis der er noget ekstra. Jeg har ikke noget lige nu, jeg skal aimer, tror jeg. Okay. Skal vi derind? Jamen jeg ved ikke, altså vi har jo egentlig klaret det, vi skulle her, så lad os lige se. Hallo! Er der noget spændende her i alle de her sidetårne? Næ, ikke rigtigt. Undtagen en masse skeletter. En svamp og nogle skeletter, ja. Jeg fryser, Sofie. Skal vi hjem igen, eller hvad? Slow frost. Ja, yeah. Skal vi ikke det? Jo. Ude godt, men hjemme bedst. Jeg synes, det vi trænger til at komme hjem og bare sætte os i vores dobbeltdækker sofa og se noget fjernsyn. Nej! Dammit! Okay, fanden jeg ikke fik. Det var lige før. Og jeg er slowness. Ikke mere.
Jeg ved heller ikke, hvorfor jeg har slowness på. Nå, nej, jeg havde den der frost slow. Det er egentlig de bøger. Ja. Bøger. Hey, det var herinde, vi var. Hvor er du, Sofie? Er du ned? Nu er du ned. Lige kom. Hvor? Nej. Det var ikke den. Nej, okay. Piss os. Wow. Wow! At du kigger, hvis du lige på en endermand, hva'? Nej, jeg slog lidt på en endermand. Ej, vi kan lige smadre den der. Jeg tror, jeg skal have lavet det her svært også til dig, Sofie, hvis du skal have noget at slå med, fordi det... Men der går da fint nok på min. Ja, men min gør 24 skade i et hug. Hvor mange gør din? Nå, skal vi hjem igen? Let's do it. To the portal! Hey! Hvad fanden er det? Earth Elemental. Ja. Nå. To see portal. Op. Out of the way! Altså, okay. Den fungerer meget bedre med at flyve hurtigt, den her. Jeg er ved at blive ret glad for den her. Jeg skal bare lige finde ud af en eller anden smart autofeeder, som automatisk giver mig mad. Så vil det, skal jeg lige finde ud af, om jeg ikke kan lave noget pænere skin på den her. Men bortset fra det, så er jeg ret glad for min, for den her sorte rustning. to sekunder, jeg skal lige prøve at komme ned her. Help me. God damn it, help me. Det værste er, når du siger det sådan der, så ved jeg aldrig, om du mener det eller ej. Jeg klarede det lige der, faktisk. Ja, det synes jeg også lige godt, du har gjort alle andre gange, hvor du har sagt. Skal man bare hoppe ned igen? Eller? Ja, jeg vil lige prøve at slå de her mærkelige spøjelser ihjel, og se om de gør noget. Spøjelser? Hvad er de efterlader? Er det glowstone? Eller sulfur? Nej. Ja, hvor er du? Du er også ved portalen. Skal vi hoppe i? Nå, fang ham! Fang ham? Ja! Det var ham, jeg bad dig om at fange. Det kan jeg ikke. Kan du ikke fange ham? Nej, kan man ikke. Er du sikker på, at du ikke bruger en fuld golden lasso? Nej, gør jeg ikke. Okay, nå, det er ærligt. Desværre, Kobold, jeg er ked af det. Dig. Okay, ned med dig. Jeg synes altid, du slår mine venner ihjel. Kobold og Groot og... Det var ikke Groot, for det første. Det var wannabe Groot. Groot. Rip in peace. Så. Jeg synes, det gik skide godt. Det kunne ikke... Det gjorde det. Gå nu op! Du kan bare ikke finde ud af det der. Okay, hvis jeg stiller mig, hvor er det, jeg står? Den står her? Nej. Det er først, når du aktiverer... det skal se! Vi snakke om, fordi jeg snakker... Det er ikke noget, jeg har gjort. Det er det så. Men det er det så, Sofie. Okay, nu, jeg skal forklare det bagefter. Vi skal ikke gøre det næste gang. Det er skide irriterende. Okay, skal vi tage af for i dag? Ja. Jeg vil bare lige smide lige hurtigt alt det her gamle, vi har fået. Men jeg synes, det er vildt, vi har fået det der spektre-ting. Det må vi lige huske, at vi har, så vi kan sørge for at få brugt det igen. Hvor er du? Ovenpå. Leech Trophy har vi fået. Nej! Det skal du op og hænge et eller andet sted herinde. Vi skal have spykket rigtigt op. Okay, så det, Leech King Trophy, den skal være hvor? Udenfor? Indenfor? Hvorhen? Udenfor. Eller der er indenfor, altså fordi der er så mange ting udenfor. Der er ikke så meget indenfor. Her? Ja. Værsgo. Yay! Okay. Det minder lidt om Lasse, jeg ved ikke hvorfor. Det bliver han glad for at høre. Anyway. Nå. Du kunne overhovedet ikke lave nogen som helst for overgang på den der. Altså. Men ligegyldigt. Det. Igor! Er det bare mig, der har Igor ikke nogen øjne overhovedet? Overhovedet ikke. Er der bare næse og så... Stor hat. Meget høj pande. Jeg tvivler, hvornår hans hoved stopper og hatten begynder. Okay, skal vi takke her? Jeg tror, det er hans hjerne, der er inde i selve den der ting der. Okay, anyway. Ja.
kig den anden vej ud af. Sådan. Anden vej, Benjamin. Jeg kigger den rigtige vej. Nej! Det har været rigtig Nej, hyggeligt. Nej, hold op! Vi stopper med min vinkel, for vi startede med min vinkel. Okay. Vent dig nu om. Vent dig Ta-da! Op. Oh, nej. Tada! Tak. Det var meget godt. Ja, okay. Yep. Okay, vi vil gerne sige tak herfra. Tak fordi I gad at kigge med. Og nu slår Benjamin ud efter jer. Hvis jeg kunne spøge ild, så ville jeg. Åh, det kan jeg faktisk. Ninja! Det havde jeg helt glemt. Sådan her. Fint. Nå. Tak. Husk at se med næste gang. Og skriv lige forslag til, der er noget, hvis I synes, der er et eller andet, vi skal prøve. Eller noget, vi gør forkert. Eller noget, vi gør. Det kan det. Gør det. Noget vi gør. Hvis jeg har forslag til noget vi gør allerede, så synes jeg I ikke skal sige det, fordi nej, så har vi aldrig gjort det. Sig noget vi ikke laver igennem her til at lave. Eller hvis I kan have noget opkaldt efter jer, så finder vi noget opkaldt efter. Så som den her sten. Nej, den der, der var et eller andet vi skulle opkalde. Det er din svær skulle have et navn. Mit svær, ja, det er rigtigt. Vi skal have et navn til min rapier, og så skal vi også have et navn til til alle de der dyr, vi har fanget. Præcis. Så vi skal have lavet vores egen lille. Jeg tror, der er nogle af dyrene, der skal hen i din witch-ting. Og der måske også. Jeg vil gerne have den lille røde fugl hen i mit sommer. Jeg vil have en. Ja. Så vi må lave byttehandel næste gang. Så må vi lige finde ud af, hvem der skal have hvilke dyr. Men vi mangler navne til alle de dyr, vi har fanget. Så kom endelig med det, så skal vi nok give dem. Yay. Yay! Hej hej! Hej hej, tak fordi I gik af med. Jeg synes stadig, det der sten skal have et navn. Nej, der kan blive plads for lidt hund.